Hej, mit navn er Eik Leknesund Elnæs, og jeg arbejder som underviser og omviser herinde på Statens Museum for Kunst. Lige bag mig nu, så hænger det et maleri af den danske maler Vilhelm Kyhn, malet i 1853, der hedder Vinteraften i en skov. I det her romantiske vinterlandskab, så møder vi en voldsom solnedgang, hvor i horisonten vi møder en lyserød, blød, ferskenagtig farve og hele regnbuens spekter op gennem himlen til det mørke, dybe indigo helt øverst i billedet. I billedets forgrund og mellemgrund så ligger det tykt og roligt med sne, hvor Kyhn subtilt har ladet sneen reflektere himlens farver. Op i hjørnet på billedet så titter nymånen frem igen om nogle stærke, markante silhuetter af de her bøgetræer. Og mellem træernes stammer inde i skoven, så møder vi nogle små figursamlinger af nogle hjorte. I billedet er det en spænding imellem de her skarpe, næsten faretruende grene, som vi møder i billedets forgrund. Men desto længere vi kigger bag i billedet, desto blødere bliver Kyhns penselstrøg. Så spændingen i billedet ligger på en eller anden måde imellem de her mørke, markante linjer i forgrunden og de her bløde, næsten beroligende farver, som ligger i billedets horisont. Nede til højre i billedet, så møder vi det her par, som sidder i en slæde, som er trukket af to heste. Den her figur, den genkender vi fra det tyske og det norske romantiske billede. En figur, som vi kalder en ruggenfigur. Ruggenfiguren, han står rygvendt til beskueren og står målløst i møde med den majestætiske, næsten overdøvende, gudegivende natur. Vilhelm Kyhn var elev af kunstneren Christoffer Wilhelm Eckersberg og også Johan Thomas Lundby. Han var en meget, meget profileret og kendt kunstner på 1800-tallet. Han lavede i fra 1819 til 1903. Han var en meget traditionstro landskabsmaler, som holdt sig til landskabsbilledet, selv efter de danske kunstnere kiggede internationalt til de franske kunstnere og ved det moderne gennembruds fremkommen. Han kritiserede ret mange af sine samtidskunstnere, men blev også selv kritiseret. Han blev på den ene side kritiseret, fordi han ikke ønskede at kigge ud og tage motiver fra udlandet, men han blev også kritiseret, fordi han blev sammenlignet med landskabsbilledede kunstnere i sin samtid, hvor man ofte anså hans kunstnerlige metode til at ikke være god nok. Vilhelm Kyhn på mange måder frigjorde sig fra den akademiske indgang til landskabsbilledet. Og det, der er særligt markant med Vilhelm Kyhn, det er, at han gerne ville gå til det samme landskab flere gange, på flere forskellige tider af året, og minutiøst og nøjsomligt altså afbilde landskabet i alle dets forskellige påklædninger og udseender. Vilhelm Kyhn skal ikke ses på som en enten eller kunstner. Hans kunst rammer mange tendenser i kunsten, så ved siden af at se de her klassiske romantiske landskabsbilleder træk, så trækker han også ind elementer af realisme, naturalisme, såvel som symbolisme. Men altid med et særskilt øje for lyset og årstiderne, og en ærlighed overfor sin beskrivelse af det danske landskab.